Hej så. Vi skal spille solo over Sunny i A-mol. Og hvis du ikke kan akkorderne udenad, så find dem lige et sted. Og så du lige kan kigge på dem, imens vi spiller her. Jeg starter lige med at lave backing track. Det første og mest enkle man kan gøre, det er at bare give den gas i A-mol pentaton. Det gør jeg lige en gang eller to. Det fungerer super godt, så det kan man selvfølgelig gøre. Så kommer der ret tit kommer der sådan en vending, der hedder B-mol 7 til E7. Kommer også på et tidspunkt B-mol 7 til 5 til E7. Og det er især den der E7, men det gælder egentlig hele takten. Der lyder det rigtig godt at spille en A mol harmonisk. Ja, så nu tager jeg lige en omgang eller to, hvor jeg spiller A-mol, pentaton, og de steder, hvor der er E7, der er i hvert fald nogle af stederne, prøver jeg at spille den der harmoniske mol, eller nogle toner derfra. Alle de steder, hvor jeg spillede A-mol pentaton, der kan jeg selvfølgelig også spille en helt naturlig A-mol. Men hvis I lægger mærke til i akkorderne, så siger den A-mol. Den er vi glade for. Så siger den G-mol 7, C7 til F-dur, F-mol 7. Og de takter, det er jo faktisk, så er vi jo faktisk lige pludselig i F-dur. Så jeg har min F her. Så man kan jo, hvis vi ligesom er i det her område,
så kan man se på den måde, at det er en F-dur, som jeg lige spillede her. Altså ud fra min grundtone F her. Jeg kunne også tænke, okay, det er jo egentlig bare en enkelt tone, jeg skifter fra en almindelig A-mol-skala. Så skifter jeg andet trin i min A-mol-skala. Det vil sige, at jeg spiller et BB i stedet for et B. Det prøver vi lige. Det vil sige, at jeg spiller A-mol, når der er A-mol. Og så på G-mol 7, C7 og F-mol 7. Der spiller jeg F-dur, eller den her, der har jeg ændret den her tone. Man kunne også sige, at jeg spiller en, hvad hedder det, en A-frygisk, hvis man synes, det er smartere. Det er egentlig lige meget, hvordan man kommer frem til det. Bare fokusere på, hvad det er for en enkelt tone, man skal ændre. Det gør jeg lige. Skiller sig lidt ud. En BB7. Og der kan man, hvis man er rigtig snedig, så kan man spille en superlogisk skala. Det lyder rigtig smart. Det er, jeg synes, den nemmeste måde at tænke en superlogisk skala på, det er, at det er en mixolydisk skala. Altså, ja, nu er vi i BB. En mixolydisk skala, det er en durskala med lav 20. trin. Men den har så højt 4. trin. Så det er en mixolydisk med højt 4. trin. Man kan også, der er også nogen, der lærer den som, at det er en lydisk skala. Det er helt som hop, hvordan man tænker det. Man kan også tænke det på den måde, i den her sammenhæng, vi er i, at vi har jo allerede ændret, når vi spiller F-dur, så har vi allerede ændret B, tone B her, til et BB. Mere i den takt, det er A'et her. Det bliver til et As. Det er jo en BB7, vi har. Okay, så det her, vi skulle nå frem til, det var, at når jeg spiller A-mol, eller når akkorden hedder A-mol, så spiller jeg helt almindelig A-mol. En A-mol pentaton, eller A-mol skala, og så når den siger G-mol 7, C7, F-dur, så spiller jeg F-dur. Ja. Og når der er sådan en takt, der hedder B-mol 7 til E7, så tænker jeg A-mol harmonisk. Ja. Og så den sidste lille lækre detalje. Det er en på BB7, der ændrer endnu en tone. Jeg vil rigtig gerne have den der septim med i BB7.
super logisk. Ja. Så det er rigtig mange ting, man kan putte på. Man kan også bare vælge at sige, at jeg spiller A-mol pentaton hele vejen igennem, men det kan være fedt lige at få den der super logiske med, eller jeg vil gerne bare have den A-mol harmoniske med, eller jeg vil gerne lige kunne spille, så man kan høre, at jeg spiller mere F-dur-agtigt end i A-mol. Det er helt op til jer. Så det, nu gør jeg det lige en gang eller to, og så kan det godt være, at jeg giver den gas, fordi så kommer jeg at spille lidt, for man kan selvfølgelig også gøre alt muligt andet pjat. Vi ses! Thank you.